Bestil en billet på dsb.dk. Har din arbejdsplads en erhvervsaftale, og har du modtaget et brugernavn og adgangskode, så kan du nemt og enkelt bestille togbilletter til dig selv og dine kollegaer på dsb.dk. Og du slipper helt for udlæg. Log ind på dsb.dk/erhverv for at komme i gang. I billetter under fanen bestil kan du angive, hvor du gerne vil rejse fra og til, tidspunkt for din rejse, antal rejsende og om du vil have en pladsbillet. På oversigten over de tilgængelige rejser skal du herefter klikke på den rejse, du gerne vil bestille. Vælg din billettype og klik på fortsæt. Herefter skal du fortælle os, hvilken e-mailadresse du vil modtage billetten på. Her kan du også tilføje en ordrebemærkning, for eksempel formålet med rejsen eller et projektnummer. Sæt flueben, hvis du accepterer vores handelsbetingelser, og klik på fortsæt. Nu kan du se dine fakturaoplysninger. For at bestille billetten, skal du klikke på fortsæt. Du modtager både billet og kvittering på mail. Nu kan du nemt og enkelt rejse grønnere og mere effektivt. Billigere og mere effektivt. Tak, fordi du rejser med.